En cykellygte tændt i natten. Kælderen som i næssion. En niffelygte tændt i natten. Kælderen som i næsjon. Og lige i en ordentlig hånd til de unge herrer her. Det er Mikkel og Tobias. Også godt, Tobias. Det var afskedskoncert for Tobias. Han har spillet rigtig mange gange. Mange forskellige. Så han er lidt faste andre med. Nu har vi ikke ham mere. Så må Mikkel jo på banen. Det er godt. Tak for det.